latter, mand. Der var to mål. Åh, oh, elevator. Der er to elevator. Jeg holder bagfra. Nice. Hvad er det af, vi skal åbne den her rundt? Nice. Oh, what the fuck, jeg pik, altså. Er det bagfra? Jeg tror, der er to, jeg tror, der er ja, de er der begge to. Jeg hører begge to. Jeg er bagfra. Begge to er low. Bare hold den sikkert. Kampe. Høj! Et flik, mand! Hvor kan I ikke tage en fucking timeout, man? Jeg vil virkelig have en normal internet, man. Vi har ikke mere timeout. Hold nu down, man. Nej! Nej! B, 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 tre mere. En der er med på at lave syg boost på site. Ja tak. Hvorfor flytter den der? Ja det ved jeg. Men jeg skulle ligesom ikke lige tid til at reload. Han på side eller han stadig kort? Jeps. Altså hvorfor skal man ikke få os på en anden runde? Var det tre? Nå, det var to. Nice, man. I hopper ikke under høj, vel? Everything I envision, everybody gon' witness.